Hvordan vil politikerne sikre, at der kommer flere turister forbi? Hvem har planen, der gør det sjovere at være pensionist i Regatta? Og hvilke politikere har de bedste tanker for folkeskolen? I dag er det dig, der stiller spørgsmålene. Så skal jeg nok sørge for at kræve de svar, der skal til, for at du kan finde frem til den kandidat, der skal have din stemme, når der er kommunalvalg den 4. april. Velkommen til vælgermøde i Sisimiut. Og velkommen til publikum. Tusind tak, fordi I er kommet. Vi glæder os til at høre spørgsmål fra jer. Og så glæder vi os jo ikke mindst til svarene fra politikerne. Velkommen til jer. Og som traditionen byder, så starter I med 1 minut for hvert parti til at fremlægge jeres visioner og planer for Regatta Kommunia. Og lodtrækningen byder, at vi starter ved Adasut. Så jeres minut, det starter fra nu af. Oh my god. Adasut har alle kompetence og arbejde som kandidat opstillet til kommunalbestyrelsesvalget i Regatta Kommunia. Adasut opstiller for at fortsætte at forbedre udvikling og skabe en mere jævnbyrdig udvikling i kommunen og ikke mindst inden for velfærden i tilfælde i dag. I Manitor og i Sisimiut og de tilhørende 6 bygder arbejder Adasut seriøst for sine mærkesager gennem til dialog med borgerne og virksomheder. Derfor tilbyder vi dig som vælger at indgå i samarbejde om fortsat udvikling. Adasut arbejder for at forbedre ledelse og en mere jævnbyrdig udvikling. I kommunerne og i Inatsisartut er Adasut kendetegn, at vi arbejder for at bane vejen for vedvarende arbejdspladser. Derfor vil du ikke fortryde, hvis du stemmer på en Adasut. Der gik tiden til. Tak for det, Adasut. Vi går videre til Siumut, som nu har 1 minut til også at fremlægge jeres visioner. Velkommen. Siumut byder velkommen til vælgermødet. Siumut har 19 kandidater, 10 fra Sisimiut, 8 fra Manitor, 1 fra Gangamut. Siumut vil i det valgperiode arbejde med at opføre opgaver fra selvstyret til kommunerne. Siumut vil til stadig satse på anlæg af vej mellem Sisimiut og Kangerlussuaq. Siumut vil arbejde hårdt på opførelse af 100 boliger i Regatta Kommunia inden 2020. Siumut vil arbejde for en ny ældrepolitik med vægt på demensområdet, genindførelse af ældrerejser. På handicapområdet vil Siumut arbejde med opførelse af tilsvarende boliger, væresteder og hjemtagelse af borgere, der er anbragt i Danmark. Siumut vil arbejde for at få børn og unge, som muligt bliver anbragt uden for hjemmet og handlinger efter underretning. Svigtede børn og unge skal inden for 24 timer. Og tak til Siumut. Det var jeres minut. Og så er turen kommet til Batin Alarak. Ja, Rønner. Kære vælgere og seere og dem, der er mødt op her i dag. Regatta Kommunia er ligesom vejret i dag. Det er gråt og kedeligt, desværre. I dag er det sådan, at embedsværket er øverst, kommunalbestyrelsen kommer nedenunder, og til sidst i bunden ligger befolkningen. Det er en kendsgerning, fordi at kommunalbestyrelsen har snorksovet den sidste periode. Befolkningen, de skal være øverst. Kommunalbestyrelsen skal arbejde for befolkningen, og embedsværket skal i gang med at udføre de planer, som kommer fra kommunalbestyrelsen. Vi skal have folk ind med visioner. Vi skal have folk ind, som har en interesse i at gøre noget for helheden, som har nogle forslag, og som vil i gang med erhvervslivet, som vil have folkeskolen til at være et sted, hvor lærerne underviser, og hvor vi får gjort noget ved det. Det var minuttet for Batin Alarak. Tusind tak. Inuit Ataqatigiit, så er det jeres tur. Velkommen. Inuit Ataqatigiit Regatta byer lytter og ser i, at Danmark Nabasok Gangamio Manitor Kangerlussuaq i Tillersafanguit og Sisimiut velkommen til denne valgmøde.
Inuit Ataqatigiit stiller op med udgangspunktet nærhed og medindflydelse. Inuit Ataqatigiit er stolt over, at vi kan stille med 14 kompetente kandidater til kommunalbestyrelsesvalget. Vores kandidater er klar til at påtage sig et ansvar og vil arbejde for borgere for større indflydelse i dagligdagen, og at disse baseres på gode og sammenhængende grundlag. Vi opstiller i at arbejde for, at borgerne i Qatar Kommune behandles med respekt, med indflydelse, sammenhold og nærhed. Fundamentet for fremtiden er, at vi har brug for alle kræfter, lige fra unge til ældre. Derfor har vi alle brug for alle hænder. Qatar Kommune skal i samarbejde med virksomheder og borgere løbende skabe en udvikling, hvor grundlaget er tolerance og samarbejde. Derfor stem på Inuit Ataqatigiit den 4. april. Før tiden da. Fornemt. Godt. Før vi går ud og hører, hvad vælgerne her har at sige, så har vi haft vores kollegaer fra Sisimiut TV på gaden for at høre, hvad der var der. Og det har vi første spørgsmål fra Jimmy Hymøller. Jeg har et spørgsmål angående uddannelsesniveauet. Tallene for elever, der kommer videre i uddannelse efter folkeskolen, er ikke blevet bedre, på trods af, at vi har haft kendskab til de her tal siden 2010. I dag i 2017 er tallene ikke forbedret, og folkeskolen er kommunalt anliggende. Og jeg har derfor et spørgsmål, og det er, hvad vil I gøre for at hjælpe de unge mennesker videre i uddannelse efter folkeskolen? Hvad skal der gøres? Ja, der er ikke flere, der kommer igennem folkeskolen. Hvad vil I gøre for at få rådet bod på det og forbedre tallene? Frederik Olsen. Inatsisartut, Grønlands Landsting, har vedtaget en folkeskoleforordning, der tilsiger, at vi får den gode skole på baggrund af den forordning. Men desværre er realiteterne meget anderledes, end intentionen var, da loven blev lavet. Jeg synes, de gab, der er mellem landstingspolitikere og den realisme, der er i kommunalpolitik, der er for stort gab. Det, vi skal gøre nu, det er, at vi skal sammen med alle involvere parter, om det er skolen, folkeskolelærer, kommunalbestyrelser, forældre, elever og interessenter, og selvfølgelig Grønlands selvstyre, se på de problemer, vi reelt har med hensyn til de unge, der ikke kommer videre. Der er for mange, vi tager på gulvet, når de går ud af skolen, så kan det ikke komme ind i GU eller et fagligt uddannelse på grund af, at der ikke er praktikpladser. Jeg synes, det er på tide, vi genovervejer den forordning. Men har Siumut et bud på, hvad I konkret vil gøre for at få flere igennem folkeskolen og videre med noget på den anden side? Altså det intentioner, der skal i gang, det er, at vi begynder at snakke sammen. Altså det, at vi samles og laver en eller anden form for evaluering af de, vi går og laver nu, at det skal forbedres, således at flere får gejsten tilbage. De unge skal have håbet for fremtiden, og det er det, vi alle sammen skal arbejde for. Godt. Tak. Malene Ingemann, Partin Al-Rak. Ja, Rønner. Hvis vi skal forbedre folkeskolen, så skal vi ind og se på, hvad der helt konkret galt i folkeskolen i dag. Alt for mange børn har det rigtig elendigt. Det giver Mio et meget godt billede af, hvor børn de simpelthen ikke ved, hvad de skal gøre med deres problemer. I folkeskolerne har vi brug for at få terapeuter ind, som kan tage et direkte ansvar, så det ikke bliver læreren, der står med ansvaret i det her forløb. I en folkeskole i Qatar Kommune har der været terapeuter ansat, hvor man har taget en lærerstilling ud og sat en terapeut ind i stedet for. Det har resulteret i, at der kom 4 fuldtidsansatte tilbage i folkeskolen i stedet for sygefravær. Det viser sig, at en 8. klasse som et eksempel var helt nede på et fravær der lå på under 1%, hvor det på en normal skole ligger helt op omkring 22%. På de værste her i kommunen, ja. Ja, altså på en normal skole, hvis man kan sige det på den måde. Og det viser, at der er et kæmpe behov for en indsats over for børnene. Hvis børnene
bliver taget alvorligt, og hvis børnene kan komme af med det, de har i postkassen, her jeg sagt, i rygsækken, så har man mulighed for at modtage en bedre indlæring. Ja. Terapeut, tak for det. Ja, jeg tror, at fraværsprocenterne er på mellem 12 og 22, da jeg tjekkede tidligere i dag. Inuit Ataqatigiit, hvad er jeres bud til, hvordan vi kan få en bedre folkeskole med flere elever igennem? Folkeskolen skal i hvert fald forbedres. Derfor skal sprogfagene være i fokus, især grønlandsk, dansk og engelsk. For at hævne den faglige niveau i folkeskolerne, der skal vi i samarbejde med elever, forældre, lærere, ledere og kommunalbestyrelsen, og selvfølgelig i samarbejde med Inger Reservik, udvikle og forbedre de folkeskolekundskaber, der er rundt omkring i de forskellige skoler i vores kommune. Vi skal have ansat socialrådgivere i folkeskolerne med de mange sociale problemer, vi har, især på folkeskoleområdet, samt at hver enkelt klasse lærere skal have forbrug for en hjælpelærer til at forbedre undervisningen. Godt. Sivert K. Heilmann, er det slut? Tak for spørgsmålet. Folkeskolen, som det er nu, går ikke rigtig godt, som det bliver sagt. Det er desværre rigtigt. Så derfor, når inden vores elever går videre til højere uddannelser, så må efterklassen, den skal vi have tilbage. Det kan vi ikke gå udenom, det der. Det er meget nødvendigt, hvis giver højere uddannelser, så skal vi klare den mulighed. Altså den 11. klasse, den skal genindføres. Og hvad angår skolelæreren, det skal også være oppe på dupperne. Det der med fravær tidligere af årene har jeg genskab til store fravær. Det smitter jo også for folkeskolen. Men i dag er der mange, der ikke bliver færdige med folkeskolen. Hvorfor tror vi, at det hjælper at putte et ekstra år på? Hvad er det, der får dig til at tro, at det vil være løsningen? Vi skal have en løsning, altså at vi som folkevalgte, vi skal også lytte til først og fremmest skoleeleverne og lærerne. Hvad er problemer? Hvad er positive? Det er alle de ting, vi skal lytte, og så må vi handle politisk. Andet skal nok have lidt mere. Tak. Godt. Ulrik Lybert. Ja, tak. Der er blevet sparet på kurser, altså lærernes kurser i Rikkerde Kommune, ja. Og de er også nok med til, at niveauet på folkeskolen er dalet. Men der bliver også nævnt MEO. Og for at vi kan komme videre med en uddannelse, eller med børn og unge, så kræves det, at vi har fundamentet i orden, og det vil sige forældrene. Hvis vi tager om forældrene, så hjælper vi med det samme også barnet. Det vil sige, som sagt, to fluer med et smæk. Det er derfor, at vi gerne fra Partinellerak gerne vil have en forældretalsmand, så at sige, ligesom børnene har. Og derved få alle de grundlæggende problemer til livs. Det kan ikke passe, at vi hvert år til jul skal indsamle penge til børn. Men hvorfor ikke til forældrene, som vi så kan hjælpe? Ja. Tak. For forældrene har jo selvfølgelig et stort ansvar, men I har jo som kommunalbestyrelsesmedlemmer ansvar for folkeskolen. Og noget af det, I gør for at kunne holde styr på, hvordan det skal gøres, det er at lave de her skoleevalueringer, der bliver samlet. Men her i Rikkerde Kommune, der var faktisk kun 4 ud af 9 skoler, som havde prøvet at lave noget opfølgning på sidste års rapporter. Hvordan kan man som kommunalbestyrelsesmedlem holde øje med skolerne, hvis man ikke ved, hvad der foregår på dem? Malene Ingemann? Det er også derfor, ledelsen i skolen, det er kommunalbestyrelsens ansvar. Og derfor er det vigtigt, at vores ledelse i skolerne er klædt på til at varetage den opgave, de bliver sat for. Derudover så synes jeg ikke, at det er pænt af Adasut at punke lærerne for at være dem, som skal løbe hurtigere eller skal gøre et bedre stykke arbejde. De knokler virkelig, virkelig meget. Og det
er meget svært at være lærer i dag, når man skal påtage sig et undervisningsforløb samtidig med, at man skal være opdrager. Derfor så bliver man nødt til at se på helheden. Hvordan kan vi få det igennem? Og så vil jeg gerne sige, i forhold til at udvikle sprog, der har Partinalerak nemlig haft som mærkesag, at man skulle have sprog fra 1. klasse. Vi håber også, at det bliver implementeret i leg i vuggestuer, så vi på den måde får engelsk ind meget, meget tidligt i leg og i den daglige dag. Ja. Og der vil jeg gerne lige slutte af med at sige, at det er meget dejligt, når vi i Reqada Kommune har engelsk fra 1. klasse, og opleve en mor komme nu og sige, at hendes 2. klasses barn taler engelsk meget bedre end et 4. klasses barn. Det betyder, at vi er på den rigtige vej i Reqada Kommune. Leila K. Thomasen, du får lige sidste ord til det her spørgsmål. Tak. Jeg vil gerne svare på således, at ja, lærerne bør prioriteres, uddanne lærer. Det er rigtig godt, at vi har nogen som pædagoger, der arbejder for folkeskolen, men at hvis vi skal opnå et bedre niveau og elever, som skal fremme op til uddannelser, så bør vi prioritere og sige, at det er uddannede lærere, der skal undervise i folkeskolen. Fordi hvis man uddanner til pædagog, vi mangler også pædagoger i børnehaverne. Hvis du vil være lærer i folkeskole, så bør du tage en uddannelse i din Jarfisok for eksempel. Og til hans spørgsmål, hvad vil vi gøre, og efteruddannelser og sådan noget, muligheder, det er der jo. Men det er lidt ærgerligt, at vi må erkende her, at efterklasse var en dårlig idé at fjerne den. Den er mulig, det er en mulighed. Jeg synes, borgere og vælgere bør vide, at der er en mulighed for, at de kan gå i efterklasse, og så synes jeg, at de skal tilbydes. Og sådan så folk, der er i tvivl, hvad skal jeg? Skal jeg til efterskole eller på GO? Og det er jeg ikke klar endnu. Så synes jeg, at folk bør vide det, og vi burde være bedre til at fortælle i hvert fald. Mulighed for 11. klasse. Tak for det. Og så tager vi lige et spørgsmål mere. Tak for folkeskolen. Ja. Vi har endnu en borger på, som har et spørgsmål i forhold til erhvervsudviklingen. Hvordan vil I fortsat sikre erhvervslivets vækst i fremtiden? Eventuelt med nogle langsigtede planer, 5-årsplaner eller lignende. Det er fordi på nuværende tidspunkt, jamen der er vi i nogle år, der er der ikke ret meget at lave, og andre år, der er der meget at lave, og det gør, at vi har en meget svingende beskæftigelse, og vi er svært ved at ansætte lærlinge og få uddannet nogle flere. Ved vi, at vi har en jævn beskæftigelse hele året, jamen så har vi også mulighed for at kunne ansætte flere lærlinge. Ja. Og det var fra Brøndums VVS, som har problemer med, at der ikke er så meget stabilitet. Lidt mere langsigtede planer i forhold til erhvervslivet. Axel Lund Olsen i Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit går ind for økonomisk vækst, som er afgørende for Reqada Kommunes udvikling. Planlægning for kortere og længere perioder er påkrævet. Derfor er vi klar til at lave langtidsplanlægning, som ser 10 år frem og 20 år frem i samarbejde med alle. Hvad kunne det være for nogle planer? Det er især med udviklingen af Kangerlussuaq-vejen, som kommer til at skabe en masse følgevirksomheder med udvikling af turisme. Vi er klar til at lave den planlægning, at vi også skal have etableret vandkraftværker i Maniitsoq, sådan så de også er koblet på Kangerlussuaq med Sisimiut vandkraftværket, sådan så at vi også i Kangerlussuaq kan videreudvikle den store lærerpotentiale, der er i Kangerlussuaq, sådan så vi også selv kan producere vores lærer, som skal være til gavn for byggeriet i Grønland. Ja, Malene Ingemann, Partinalerak. Ja, Rønner. Erhvervsudviklingen er noget af det, der er allervigtigst i Reqada Kommune. Vi er en kommune, der er i stagnation, og det er ikke godt nok. Det er derfor, at vejprojektet mod Kangerlussuaq er Partinalerak's
første prioritet. Vi skal have gang i vejprojektet. Vejprojektet er det, der skaber grobund for resten af erhvervslivet. Vi må holde os for øje, at hvis ikke vi får gang i erhvervsudviklingen, så får vi ikke skabt den udvikling, som vi gerne vil have. Vi bliver nødt til at sikre, at der er planer, og at vi ikke bare har travlt i perioder. Vi skal have travlt hele året rundt, og vi skal helst have gang i turismen og have gang i turismepolitikken. Det vil være dejligt at få gang i en masse ting. Tak for det. Vi går lige videre til Siumut, Alfred Olsen. Ja, det er jo en anlægsmand, der spørger. Og vores anlægsplaner vedtages jo til ansøgninger 1. marts til landsstyret. Og vi har ansøgninger til tiden fra kommunalbestyrelsen, og vi har afstemning om det, så langsigtet plan kan planlægges, så Nalerak og IA stemte imod anlægsplanerne. Og, ja, det er 2 tunger, de snakker om. Ja, 2 tunger. Ja. Skal vi lige, Ulrik Lyber, den får du lige hurtigt lov, Malene Ingemann, den får du lige hurtigt lov at svare på. Grunden til, og det vil du kunne læse i et notat, at Partinalor har stemt imod, det er fordi, vi vil have vejprojektet som første prioritet. Hvad har Siumut gjort for det vejprojekt? I 12 år har Siumut hver eneste gang, der er valgkamp, snakket om, vi skal have en vej. Næste gang, der var valg, vi skal have en vej. Og for 4 år siden, endnu en gang, vi skal have en vej. Og nu er den vel på vej? Nej, det tror jeg ikke, hvis det er Siumut, der kommer ved roret igen. Nej. Alfred Olsen, hvad siger du til det? Ja, tak. Nalerak og IA, de har nedstemt anlægsplaner, som for vejen, havnene, Gangerslusvej, ældreboliger, børnehaver, handicapboliger, handicapcenter. Så nu, den planlægning, det skal foregå, det er, at vi skal overtage alt anlægsarbejde fra selvstyret hurtigt som muligt, som store kommune, og derfra kan vi planlægge meget bedre for vores kommune, og så har vi mulighed for at få de unge med i uddannelserne, så det har praktikpladser. Ja. Leila K. Thomasen. Ja, fra Inuit Ataqatigiit vil vi lige sige, at det er tak, fordi I kæmper for valgkamp for os, men det er desværre det er ikke korrekt, fordi vi støtter for den vej, der skal bygges. Og med det vil jeg gerne også sige omkring lærlinger. Vi bør som valgte folk kræve af arbejdspladser om at modtage flere lærlinger, fordi der på den måde kan vi udvikle arbejdspladser og krævende arbejde, som skal bygges bedre, fordi alt det der, som er nedslidt og som skal renoveres, sådan så de har noget at lave, i stedet for at finde nogen fra udlandet og bruge dem, som bor her i Grønland, som vil gavne for hele Grønland. Ja. Sivert K. Heilmann, er der sut? Det er ikke så svært at kunne sige, at hvis fiskeriet ikke går godt, så er det ingen vækst. Det skal være vækst på baggrund af det, og vi skal fortsætte med turismeudviklingen. Det skal være råstofsektoren ind, og hvad angår inden for turisme, det er lystfiskeri, det der. Vi har masser af muligheder, og hvad angår anlæg, det skal også planlægges langsigtet. Vi har masser dårlige lejligheder, som trænger til nedrivning og nybyggeri. Vi skal have råd til dem og samarbejde med Inatsisartut og Landstinget. Alt det der. Ja. Jeg har kun en tung, men jeg kunne desværre sige, at Partinalor og Siumut-kandidater i Maniitsoq, de er fuldstændig uenige med vejanlæg, og noget jeg siger også havneanlæg, det skal ikke prioriteres. Desværre, det er ikke min, der siger, det er vælgerne fra Partinalor og Siumut-medlemmerne. De er adskilt. Jeg har
1 krone. Ja, Tak. men Malene Ingemann, du får lige en hurtig replik til Siumut. Til Siumut, og så vel bagefter er det slut. I forhold til Siumut, det der kommer fra Alfred, vi er enige. Det eneste, vi ikke var enige i, det var, at vejen skulle anden prioriteres. Vi ville have, at vejen skulle første prioriteres. Det var derfor, vi stemte imod. Men så hvis vejen, de vil have vejen, I vil have vejen, så hvis det er et spørgsmål om at prioritere først eller andet, er det så ikke ærgerligt, at man ikke kan blive enige om at få noget igennem, bare på grund af, hvad der skal være først eller næste? Det vigtige er vel også at sikre arbejdspladser hele året. Det er lige præcis derfor, og det er derfor, det er så vigtigt at få etableret den vej. Vi kan simpelthen ikke vente længere, og det er derfor, hvis man stemmer på et parti Nalar, så får man ansat en person, der går i vejposition, har jeg nær sagt, til at få vejen realiseret hurtigst muligt. Det gør man ikke med Siumut, for de har nedstemt det de sidste 4 år, for de vil ikke vejen. Det er åbenbart bare er det rigtigt, Frederik Olsen? Vil I ikke vejen til Gænger Susvak? Siumut vil gerne have vækst i Sisimiut og Qaqortoq. Det vi gør nu fra kommunen, det er, at man godkender mange anlægsopgaver under et. Det jeg også ønsker, det er, at man begynder at prioritere. Man skal prioritere over for selvstyret, hvilke opgaver, anlægsopgaver, man vil have først ind. Jeg synes, at når man indsender så mange ønsker at anlægge et til selvstyre, så er det op til selvstyret at vurdere, hvilke der får pengene først. Jeg synes, det er forkert. Og at vi skal have en flerstrenget vækst her i Qaqortoq. Vi har et godt fiskeri. Jeg synes, at den skal udbygges. Og her i Sisimiut, der skal vi til at bygge 2 fiskefabrikker, og men de 2 er godt i gang. Og jeg synes også, med hensyn til turisme, der skal vi også til at involvere de lokalbefolkningen. Vi skal involvere lokalbefolkningen således, altså hvis vi skal have den vej, så må vi også gøre det klart for vores lokale medborgere. Vi skal oplære dem i turisme, vi skal engagere dem i turisme og involvere dem i de fremskridt og vækstområder, der er efter sådan en vej. Godt, vi går ud til publikum nu. Hvis du bare starter med at sige dit navn, og så dit spørgsmål. Elisabeth Heilmann. Først vil jeg lige spørge om, at Sisimiut Kommunes fremgang har gået i stå i mange, mange år, hvad alt byggeri og hvad alt angår. Først vil jeg lige snakke om socialvæsenet og børn, sundhedsvæsenet. Al mad til børnehaver, sundhedsvæsenet, bliver leveret fra Sisimiut Hotel. Der er mange kokke, de har køkkener og alt muligt grader. Hvem vil vi være villige til at genåbne alle de arbejdspladser? Første spørgsmål. Lad os tage et spørgsmål ad gangen, så tak for det. Ja, men vi må hellere fordele det lidt. Godt, det var et spørgsmål angående madleverance, hvor at der var ønske om, at man skulle overveje at tage andre tilbud ind, end det man har sagt ja til fra Hotel Sisimiut. Alfred Olsen. Ja, tak. Alt der vedrører licitation for madbringning for børnehaver, det er jo privatiseret. Og licitation er sådan, at den vindende firma får opgaven. Og det har det også fået. Og vedrørende den nye aftale, der er sket, der har kommunalbestyrelsen også krævet, at når maden skal købes i salgsbrugen, og der har man givet ekstra bevilling på 600.000 til at have lokal mad i børnehaverne. Ja. Og vedrørende, at det er kraftigt tilsyn fra en uddannet en kok, som tager sig af tilsyn af madkvaliteten. Ja. Axel Lund Olsen.
Hallo. Ja, så der var hul igen. Det var godt. Udlicitering af børnehavsordningen, den kan selvfølgelig diskuteres. Den er jo udliciteret. Så med hensyn til den fremtidige plan, vil vi fra Inuit Ataqatigiit arbejde for at undersøge, hvordan og hvorledes vi kan få tilbageførselen af køkkenerne på daginstitutionerne, som har et vitterligt god betydning for at drive daginstitutionerne. Så du ønsker, at man skal have køkkenerne tilbage på hver enkelt daginstitution i stedet? Det er vigtigt, at børnene fra barnsben af også lærer at gebærde sig på køkkener, sådan så at de også er med til at videreudvikle sig som med sunde, gode madvarer med videre, sådan så at vi på et tidspunkt får den tilbage til daginstitutionerne. Men hvis man kan få et bedre tilbud ved at centralisere det og få en bedre pris, måske noget bedre mad, er det så ikke bedre? Det kan diskuteres. Der har været et stort klage her i efteråret, og den har vi også lyttet på. Og mange forældre ønsker jo selvfølgelig at få tilbageført madordningen på daginstitutionerne, og det burde vi nok også have lyttet på. Godt. Ulrik Lybert, Parti Naleraq. Tak. Det var en kæmpe fejl at lade hotellet lave mad til børnene. Det viser sig, at der er alt for mange udenlandske råvarer, som bliver lavet deroppe. I og med, at MRSA-bakterien, også andre penicillin og alt, hvad der kommer ind i sådan kødproduktion fra udlandet, som vi ikke ved, hvad er. Så vi vil arbejde for, at der kommer flere køkkener tilbage til børnehaven. Men har man nu har man jo tildelt ekstra penge for at få lokale produkter det viser sig, at det er samme beløb, som man bruger til bespisning af børnehavebørn. De kunne lige så godt have været brugt til i køkkenerne alligevel. Godt. Og i og med, at vi også kommer til at bruge mere råvarer fra Sisimiut-området, så kommer der også mere økonomi i det. Ryen. Godt. Vi tager også lige Erik Jensen Siumut på i den her. Jo, tak. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at vi har så mange politikere, der faktisk har, for eksempel, lad os lige direkte sige til Parti Naleraq, der har stemt for privatisering af madordningerne. 97% af beslutningerne i kommunalbestyrelsen blev godkendt af de fleste partier, heriblandt også privatisering af forskellige opgaver. I Siumut har vi selvfølgelig hørt på borgere, der har brokket sig over madordningen. Derfor har man så indkaldt de borgere til møde ind hos borgmesteren og har ekstra bevilget nogle forskellige midler, således at vi kan sikre, at de borgere de bliver hørt, og vi også får de grønlandske råvarer, og dermed fangernes får lov til, at daginstitutionerne, eller hotellet kommer til at handle over i Rimmadulivik. Så det er i hvert fald sådan nogle ting, vi har sikret os, således at vi får det bedste madvarer til vores børn. Og ja, som nogen sagde, så er den udliciteret i 4 år, men den er ikke uopsigelig. Men vi er i hvert fald sikre på, at den ordning, der kører i dag, er noget, som der har sikret efter et god samråd med de forældre, der har brokket sig. Ja, det bliver godt. Meget kort, Marlene Ingemann. Bare lige sige det, når hvad sludder du siger, Erik. Vi har stemt imod, at den skulle udliciteres nu her. Vi vil have madordningen tilbage på institutionerne. Og der var et kæmpe oprør fra forældrene, og dem har man ignoreret fuldstændig. Det er ikke acceptabelt, når så stor en del af forældrene i institutionerne ønsker madordningen tilbage, der hvor den er. Så må man også gå ind og gøre det, der er nødvendigt. Og det vil Parti Naleraq. Du får sidste ord i den her. Ja, når der har været stor oprør fra borgerne, så skal vi også selvfølgelig lytte til dem. Men vi må indrømme, at flertallet har selvfølgelig privatiseret og så godkendt det, som det er. Men vi skal jo kigge på langsigtet, og vi kan ikke bare uden videre på grund af lovgivningen af de gamle børnehaver, at det skal have køkken. Men vi skal have en langsigtet plan, og at det så vi gerne være med til at diskussion med de der fremover.
Ja, godt. Tak for det. Jeg hedder Annette Grønkær-Links, og jeg vil faktisk gerne folkeskolen er et kommunalt anliggende. Det er her, vi lige præcis kan gøre noget. Her kan vi ikke sende den videre til Inatsisartut. Det her det er et kommunalt anliggende. Og folkeskolen i Qatar Kommune, i hvert fald i Sisimiut, den bløder. Tallene for, hvem der kommer videre i systemet, hvem der bare overhovedet færdiggør deres folkeuddannelse, eller deres folkeskoleeksamener, er katastrofalt lav. Det, man gør efter folkeskolen, er lappeløsninger. Hvorfor forbereder vi os på, at det allerede går galt? Hvorfor ikke tage fat i folkeskolen, når vi har gang i den? En af vores kæmpe store problemer er ikke kun kvalificerede lærere, men lærere, der er uddannet i det hele taget. Man hiver vikar ind, som måske nogle gange har en studentereksamen, nogle gange ikke. Man giver børnene fri, og det kan ikke nægtes, fordi jeg har selv børn i folkeskolen, så jeg ved, hvordan det foregår. Vi har 33% fravær af undervisning på en af mine børns klasse. Fra lærerne, ikke fra eleverne. Hvordan skal eleverne lære at komme til tiden, når lærerne ikke gør det? Så fravær for eleverne er en ting, men de skal jo lære det et sted fra. Der, hvor jeg godt kunne tænke mig at høre jer, det er, hvor meget vil I være med til at prioritere kvalificeret, uddannet arbejdskraft af lærere, frem for, som kommer udefra, eventuelt fra Alaska, som gerne vil lave en aftale med os, eller fra nogle andre nordiske lande, frem for, at vi bruger lappeløsninger af ikke uddannede, nogle gange studenter medhjælpere, som findes i dag. Ja, der har været talt om 11. klasser, og her er så et spørgsmål i forhold til selve folkeskolen. I stedet for flere lappeløsninger, hvor meget vil I så prioritere, at der er uddannede lærere på skolerne, som kan sikre, at folkeskolen måske sikrer et bedre produkt? Malene Ingemann, Partinalaq. Ja, det er et meget vigtigt spørgsmål, som du rejser, Annette, og tak for dit spørgsmål. Vi skal have ændret på folkeskolen, og det er Qatar Kommunes ansvar at tage hånd om de folkeskoler, der er i Qatar Kommune. Det skal vi gøre med ansvar. Vi skal ikke bare have uddannede lærere ind i folkeskolen. Vi skal have folkeskolelærer til at undervise i deres linjefag. Det er der, de har en uddannelse, og det er der, vi skal ind og sikre, at børnene får den rigtige uddannelse. Men man må også ind og kigge på, hvad er det, der er grund til, at sygefraværet er så stort? Det er et ledelsesproblem. Ledelsen står kommunalbestyrelsen for. Derfor skal man punke kommunalbestyrelsen, når det ikke går godt ledelsesmæssigt på skolerne. Og det er noget, som Partinalaq vil tage meget kraftig hånd om, hvis vi får magten, og hvis vi får muligheden for at være med til at forandre noget i den kommende periode. Ja. Rønner. Tak for det. Axel Lund Olsen, Inuit Ataqatigiit, I talte om at genindføre 11. klasse, men hvad siger du til tanken om at sikre kvalificerede lærere, der kan stå for en kvalificeret undervisning? Inuit Ataqatigiit tager ansvar for, at vi også skal drive folkeskolerne bedre. Som nok mange ved, så er skolerenoveringerne i gang. Når det er færdigt på et tidspunkt, det gør det her en gang til efteråret, så bliver det et bedre arbejdspladser, sådan så at det også højner lærernes, så det mindsker fraværet selvfølgelig fra folkeskolerne. Vi prioriterer folkeskolerne. Vi vil prioritere folkeskolerne, så de får mange flere uddannede lærere. Ja. Vil du være villig til at hente lærere udefra, eventuelt, hvis det var nødvendigt? Ja, eventuelt fra de nordiske lande og de nordamerikanske lande og fra de andre lande. Vi byder alle velkommen, som gerne vil arbejde for at forbedre folkeskolen her i Qatar Kommune. Vi skal ikke klemme, at Maniitsoq også og dens bygder skal vi til at gå i gang med renoveringerne. Sådan så, men renoveringen er en ting, vi taler jo her om også det produkt, der er inde i skolerne. Men det lyder på dig som om, Annette Links, hun kan regne med, at der i fremtiden, der vil Inuit Ataqatigiit arbejde for, at der kommer kvalificeret uddannede lærere ind i klasselokalerne. Det er rigtigt, og det vil vi gerne love, at vi får bedre i fremtiden. Godt. Erik Jensen, Siumut.
Det er en forhandling, vi selvfølgelig skal have løftet i samarbejde med alle partierne, fordi vi har selvfølgelig store ambitioner for at højne uddannelsesniveauet heroppe i Grønland. Fordi i dag er det sådan, at vi faktisk kun har 11,1%, der er højuddannet i Grønland, og 25,1% med gymnasiel uddannelse, og 63,8%, der kun har en folkeskolebevis. Så for at vende det hele på hovedet, som er målsætning, så er vi nødt til at kigge på, hvordan vi faktisk kan i fremtiden få vendt kurven, fordi vi er selvfølgelig ikke stolt over den udvikling, der senest har været. Så en mulighed kunne være, som der også bliver snakket lidt om, det nordiske samarbejde, men vi kan også kigge på Island, hvordan det gør det i Island. Der indkalder man for eksempel forældrene til samråd. Hver gang en barn er kommet for sent til skolen, så bliver det indkaldt til samtale. Men hvis nu læreren har 33% fravær, hvordan skal de så indkalde? Jamen det er jo så fordi, lærerne skal vi jo selvfølgelig tage hatten af for, fordi det knokler røden ud af bukserne, fordi det jo gerne vil det her. Men vi har så mange sociale udfordringer heroppe i Grønland, som så belaster skolernes niveau og så videre. Men her blev også lagt op til, at man skulle måske overveje at gøre op med en grønlandisering her. Der blev tale om at hente lærere fra Alaska eller andre lande. Vil det være noget, som Siumut synes er en interessant tanke? Som sagt, jeg kan jo ikke garantere, at vi får gjort det, men det er noget, vi kan samarbejde om at få... Du kan ikke garantere, men du kan jo garantere, hvorvidt du vil arbejde for det. Ja, selvfølgelig vil jeg gerne det. Så du vil gerne arbejde for at hente læger fra Alaska, eller Norge, eller Island, Danmark, hvad det kunne være? En mulighed er jo, at vi måske kan efteruddanne alle de vikarer, der er i dag, i stedet for at måske tilkalde udefra, og så måske højne det niveau, der er behov for. Det kunne være. Ane Kaspersen, det bliver sidste svar også i den her omgang. Vi vil fra Adesut også støtte og have kvalificerede læger, samt at yde skolefri og samt kurser for lærerne, fordi de har nedplaceret kurserne her i Qeqerteq, så de har også brug for kurser. Ja, brug for kurser, det er da i hvert fald også en måde at gøre noget ved de faglige udfordringer. Vi tager et nyt spørgsmål her. Dag, jeg hedder Anna-Grete Klein. Jeg har et spørgsmål at stille. Jeg er uddannet socialpædagog, har haft en efteruddannelse, og jeg har haft uddannelse inden for mit fag i 9 år. Og jeg er daginstitutionspædagog nu. Og det, der skrækker mig, at politikerne her i Qeqerteq Kommune har reklameret meget med, at de bygger selv deres institutioner. Men når man kommer ind i daginstitutionerne, hvor meget der bliver besparet helt ned til benet, de er så skræmmende at se. Man må ikke have overarbejde. Det viser, at der ikke er respekt for overenskomsterne. Der bliver besparet på alt, der kan spares. Og I har de fineste politikker her i Qeqerteq, som i sidste valgperiode sagde, at I er det eneste, der har en børnepolitik og handicappolitik. Hele Qeqerteq personalepolitik, den ser meget fin ud i jeres hjemmeside. Men når man går ind i den, hvor er personalet hen? Men vi kan ikke arbejde med tidlig indsats. Alt det politikker, I kræver, der skal arbejdes med, fordi vi er nødt til at afspacere. Jeg arbejder 40 timer om ugen, 160-68 timer om måneden, men jeg skal afspacere 33-20 timer om måneden. Hvordan skal jeg så udføre med pædagogisk arbejde for at løfte de svar, som der bliver problemer i skolerne, i uddannelsesområderne, og vi skal lave tidlig indsats. De er os, der skal lære barnet fra barnsben af til at kunne blive større i skolen. Men de er sparet til benet for os, fordi daginstitutionspriserne, de koster 1.000 kroner om måneden. De er underskudsforretning. Hvem vil løfte det op, så vi kan lave vores arbejde? Ja, der bliver bygget fine nye institutioner, men der bliver ikke rigtig prioriteret dem, der skal arbejde i dem, lyder det til. Sigurd K. Heilmann, hvad vil du gøre ved det? Er det sut? Jamen, besparelser, det er ikke kun vejen til at hjælpe vores ansatte i kommunen. Jeg har selv besøgt vores børnehave i Manitor, og jeg kender jo forholdene så godt, som det er med, at når man skal bruge vikar, så skal det være personalet på
hvad siger man, værelse, i en afdeling, og så skal det være 3, og så må de hjælpe hinanden. Og så, hvis det er over 3, så skal man først hente en vikar udefra. Ja, de har meget travlt. De har meget travlt, og det er ikke den vej, vi skal hjælpe. Hvad for en vej vil Adasut så? Adasut vil hjælpe med forståelse på, at man skulle ikke kun spare, vi skal løfte personale også, hvor de kan arbejde. De arbejder også for kommunen. Men det er jo meget fint, alle de her ting, hvor vi kan bruge penge på en masse. Men hvorfor, hvis vi bare kan gøre det, hvorfor har I så ikke gjort det i den indeværende periode? Jo, men der bliver også nævnt 1000 kroner i børnehaven. Jeg har selv opfordret kommunen, skal vi ikke løfte lidt mere 1000 eller hvad her? 1200 er villige til at hæve beløbet, så vi kan bruge nogle flere penge til bedre pædagoger. 1200 kroner er forældrene selv siger, for at forbedring af personale også vil hjælpe. Ja. Det er en af de muligheder. Ja. Tak. Axel Lund Olsen, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit går til valg på at forbedre velkomne for vores ansatte i hele kommunen. Derfor vil vi arbejde for, at personalepolitikken skal forbedres, sådan så at vores ansatte alle steder kan dygtiggøre sig på de forskellige områder. På især daginstitutionsområdet, der vil vi også tage hånd om, at der ikke fremover sker besparelser på daginstitutionsområdet, heller ikke på folkeskoleområdet, sådan så at vi prioriterer børn og unge i den fremtidige nu er der arbejde. et konkret forslag her, som Sivert K. Heilmann støtter op om os fra Anne-Grethe Klein, om at man kunne jo hæve beløbet, for forældrene betaler for at have deres børn i daginstitution. Er Inuit Ataqatigiit til at kræve flere penge fra borgerne for at have børn i daginstitution? Nej, fordi den beslutning, som er taget, den har vi været med til at Så hvordan vil I prioritere det? Pengene skal jo komme fra et eller andet sted. I vil ikke hive flere penge ind. Hvor vil I finde pengene så? Som sagt, så har kommunen en del penge, som man har sat til rådighed. Den skal vi have ud og arbejde, sådan så at det bliver til gavn for hele vores personale i Riqqaqa Kommune. Godt. Malene Ingemann, Partinalarak. Opbrønder. Det er meget vigtigt, at vi ikke sparer børnene væk. Børnene, de er vores ressourcer, og det er noget, vi alle sammen skal tage hånd om. Derfor er det ikke i orden, som Anne-Grethe Klein går ind og påpeger, og det er noget, der skal gøres noget ved. Det kan vi sige ganske klart og kort fra Partinalarak. Men I siger jo også, at der skal bygges en vej, og der skal være bedre i folkeskolen, og der skal terapeuter ind. Der skal rigtig mange ting. Hvor er det, I så vil tage pengene fra? Hvor ser I muligheden for at skære? Ja, terapeutdelen og få psykoterapeuter ind i folkeskolen, den koster 0 kroner. Og få lavet anlægsprojekter som en vej til Kangerlussuaq, det er det, der skal drive Riqqaqa Kommune. Vi skal have gang i kommunen, så vi får økonomi. Men du har ret i, at der kan være en potentiel besparelse, der kan være en potentiel indsigt, men det er jo penge på taget indtil videre. De er jo ikke i kommunalkassen endnu, så man kan jo ikke bare bruge dem. Men det skal ikke gå ud over børnene. Børnene, de skal have de forhold, som de kræver, og vi skal sikre, at vi får færre problemer fremadrettet. Og det kan man kun gøre ved at lave en forebyggende effekt. Og så hvor vil Partinalarak til, at der kan være nogle muligheder for at finde nogle penge her og nu? Det ser Partinalarak i erhvervspolitikken. Erhvervspolitikken, den skal udvikles. Vi skal have meget bedre rammer. Og det koster jo også penge. Det er investeringer i fremtiden. Ja, men og det er jo penge, vi skal bruge her nu. Det er, altså selvfølgelig skal man bruge investeringer her og nu, men du kan ikke bygge noget som helst i nogen som helst steder, uden at have fundamentet klar. Og en vej er et fundament, en investering i fremtiden, som ingen nogensinde kan tage fra os. Og den kan skabe så meget vækst, at der lige pludselig bliver brug eller økonomi til alt det, vi går rundt og ønsker os. Og det er ikke børnene, der skal spares væk. Ja, Siumut, I får lige sidste ord, så den her, Erik Jensen. Ja, jeg skal bare lige hurtigt sige, at Riqqaqa Kommune får cirka 5 millioner i indtægter på baggrund af det indbetalinger, der sker til daginstitutionerne. Hvorimod vi har driftsudgifter, lønninger på omkring 67 millioner. Så det er helt rigtigt, at det er en underskudsforretning for Riqqaqa Kommune. Men det er ikke et underskudsforretning, det er en sats, man laver i kommunen for at gøre kommunen mere attraktiv for børnefamilier.
Og det kan man også gøre ved at for eksempel at sænke huslejen eller daginstitutionspriserne osv. Så det der med at hæve priserne, det er ikke måske måden at gøre kommunen attraktiv på. Så vi har en anden holdning i forhold til... Men pengene skal jo findes et eller andet sted, hvis man vil gøre noget. Så er I tilfreds med det niveau, der er nu? Ikke med hensyn til den pasningsordning, der er pt., som jeg hørte. Så det er en investering, vi er nødt til at tage, som Malene var også lidt ind på, for netop at gøre kommunen attraktiv for børnefamilierne. Fordi vi har jo nogle likvide midler i kommunen, som vi så kan bruge og få arbejdet ud i samfundet. Men som mig bekendt kan jeg også forstå, at der er nogle uddannede, der er på vej ind i daginstitutionerne, således at vi kan aflaste den pres, der er, samtidig med, at det kan måske Alfred lidt komme ind på. Ja, tak. Det bliver kort. Vi fører jo børneinstitutioner efter lovgivning, som er landstingets. Og der er så krav om pædagoger på stuerne, og hvor mange børn, der skal være i stuerne. Så lovgivningsmæssigt fylder vi de love, der gælder sociale, vores prioritet på social for børnene, forældrene, at det ikke skal være dyre at have børneinstitutioner. Godt, tak for det. Vi tager et nyt spørgsmål. Tiden går, så hvis vi skal nå lidt mere, så... Hej, jeg hedder Bo Martinsen. Jeg vil gerne spørge, at ifølge den nye landstingsforordning, eller hvad det nu hedder, er der lavet en monopolaftale inden for behandling af misbrugere her i landet. Og jeg vil gerne høre, er der nogen her, der vil arbejde for at bryde den monopolaftale? Ifølge den aftale, der er kommet, der er der plads til behandling af 22 misbrugere i Sisimiut i løbet af 1 år, og 22 i Maniitsoq. Og efter hvad jeg ved, så er der mere end 22 misbrugere i hver by. Så er der nogen, der er villige til at træde i karakter og gøre noget for at bryde den monopolaftale i form af muligvis selv at investere? Ja. Brind. Godt spørgsmål. Ane Kaspersen, er der slut? Ja, tak for spørgsmålet på. Vi vil fra Atassut have selve misbrugsbehandling i Qeqerta Kommune. Den, som selvstyret har vil indbyrdet, den er, man kan ikke benytte den som misbrugs- og alkoholbehandling. Så vi skal have vores egen i Qeqerta Kommune, og jeg støtter mig den. Tak. Ja, der er støtte derfra. Axel Lund Olsen, Inuit Ataqatigiit. Tiden går hurtigt nu, så vi kører lidt stærkere. Ja, Inuit Ataqatigiit vil i samarbejde med selvstyret oprette et afvindingscenter her i efteråret. Og den skal vi være med til at præge, sådan så vi er klar med et kæmpe indsatsområde med de mange sociale problemer, vi har med misbrug af alkohol, hash og ludomani. Så vi skal gøre kommunen klar til at tage imod alt det, der kommer ind, sådan så at vi giver mulighed for at give så mange mulighed for en behandling her, når den kommer i gang. Malene Ingemann, Partii Naleraq. Ja, Rønner. Vi har en arbejdsløshedskø, der er alt for stor i forhold til den mangel på arbejdskraft, som vi mangler i kommunen. Derfor er det bydende nødvendigt, at vi har de misbrugsbehandlinger, der er behov for i kommunen. Det er en investering, som vi skal gøre os. Når Royal Greenland de lukker ned, så får vi 117 mennesker på arbejdsløshedskøen ekstra. I den periode, fabrikken lukker ned, der bliver vi nødt til at gå ind og se på, hvilke værktøjer kan vi tilbyde de arbejdsløse, så de bliver mere stabile, og så folk, der virkelig har problemer, har støtte til de arbejdsløse i perioder, hvor der er højbelastning. Godt, vi tager et nyt spørgsmål her. Ja, jeg hedder Bolette Halman. Jeg har et meget enkelt spørgsmål til jer. Projekter af byggeri, som bliver bevilget, bliver ikke fuldført på grund af sen opstart. Hvor bliver bevillingerne af? Og de der bevillinger kommer fra hjemmestyret. Er der noget særligt projekt, du tænker på? Jeg tænker på inden for byggeriet. Hvor der er projekter, hvor der ikke bliver bevilget? Ja.
projekter, hvor at der bliver sat i gang, men hvor det går for langsomt med at få bevillingen, og derfor går de i stå. Erik Jensen, Siumut. Det er derfor, jeg faktisk har lavet en pressemeddelelse for cirka en måned siden omkring, at vi skal have flyttet den ansvarsområde fra selvstyret over til kommunerne, fordi kommunerne ved, hvilke behov der er, og dermed kan vi måske gøre det mere fleksibelt og mere hurtigere til at bygge de forskellige boligbyggerier og med videre ind i kommunerne, og sprede også byggerierne ud i kysten, i stedet for at de fra centralt hold skal drive dem. Så flere ansvarsområder, heriblandt byggebranchen udliciteres, eller det skal vi have ansvaret for i kommunerne. De skal overtages fra selvstyret, så I selv kan planlægge og få mere styr på de områder. Ja, Sjørt K. Heilmann, er der sut? Jamen, det var en af de muligheder, som kommunen kan overtage, som jeg synes, man skal være åben for. Men dårlig planlægning mellem samarbejdet med kommuner og selvstyre har vi oplevet, at projekterne så sent, at bliver behandlet og bevillingerne, selvom man har afsat bevillingerne, og så på grund af planlægningsændringer og alt det der, så bliver det bare lagt ind i renoveringsprocessen. Det duer ikke det der. Man skal jo planlægge ordentligt. Pengene ligger i renoveringsfonden og laver ikke noget. Det er rigtigt. Det kan vi have. Leila K. Thomasen, Inuit Ataqatigiit. Ja, Inuit Ataqatigiit vil gå på, at kommunen bør overtage anlæggerne. Kort sagt. Ja, godt. Malene Ingemann. Og det er det samme svar herfra. Ja, godt, der er opbakning derfra. Hallo, Ida Abelsen. Jeg vil gerne spørge om, for ikke lang tid siden, der har vi hørt i radioavisen, at tilsyn har været her i kommunen, hvor der blev sagt, at der er nogle del af børn- og unge sager blev behandlet som helt ved siden af mig, hvorpå det blev hjemsendt ved fejl. Der mangler en del uddannede socialrådgivere inden for socialområdet. Hvad vil vi gøre i fremtiden, når vi vil tiltrække uddannede socialrådgivere her i Qaqqaq Kommune, både her i Sisimiut og i Maniitsoq? Ja. Tilsynsrapporten fra tilsynsenheden, den var ret kras her fra kommunen. Der var mange børn, der blev sendt hjem til familier, hvor der ikke var nogen dokumentation for, at de var i stand til at rent faktisk få deres børn hjem igen. Mange af de sager meget kritik. Hvad vil I gøre for at sikre, at der kommer styr på socialområdet? Korte svar, kort tid. Alfred Olsen. Det her tilsynsrapport, som kommunalbestyrelsen fik med, det var 84 børn, som manglede handleplaner. Og noget af det groveste, det er, at familieudvalgsformanden, som er der sutter, har godkendt anbringe børn, som er ikke godkendt af familieudvalget. Så sådan sager ligger der tit, men alt det her sager er blevet lavet nu. Og, men det er jo ikke bare Natasutter. Der har været et gennemgående problem med, at man ikke har ført den rigtige dokumentation, og man har ikke taget hånd om de her sager. Det hele er lavet nu, og det er i gang nu med, at opgradering af opgaverne, det vil sige, at det eneste måde, vi kan få flere socialrådgivere, det er, at vi laver praktikpladser for uddannelser, fordi vi mangler socialrådgivere hele kysten. Ja. Leila K. Thomasen, Inuit Ataqatigiit. Ja, Inuit Ataqatigiit går på til valgmøde, at socialrådgiver uddannet bliver ansat, i stedet for den lappeløsning, som blev sat for mange år siden, at ikke uddannede socialrådgiver, som er uddannede kontorassistenter, fik et kursus og blev ansat. Den lappeløsning går ikke. Derfor Inuit Ataqatigiit går på, at uddannede socialrådgiver skal ansættes og gøre noget ved. Og vi vil gerne tilbyde, og meget vil gerne have, at børnetalsmand kommer også her og besøger. Godt, og vi får en meget kort afsluttende kommentar fra Erik Jensen. Meget hurtigt kort. Der mangles 55 socialrådgivere på landsplan, og det er dem, vi faktisk skal have tiltrækket her til kommunen, således at vi i hvert fald har sænket, for eksempel fra en sagsbehandler har jo cirka 73 sager i Qaqqaq Kommune, og det skal helt ned som til anbefalet omkring til 25 til 35, og det er det, vi skal prøve at satse på. Jeg stopper dig hurtigt. Ane Kaspersen. Tak. Jeg ved godt, at det er også på grund af besparelse. Der blev børn
blev tilsendt hjem. Der skal laves handleplaner og flere socialrådgivere og flere kurser for Er det Sudan, der kender det er vigtigt? Bartin Al-Rak, I får afsluttende kommentarer. Tak skal du have, at vi også må have lov til at sige noget. Fra Bartin Al-Raks side, der vil vi gerne have en meget bred indsats på socialområdet. Det er ikke bare sagsbehandlere, det er ikke kun socialrådgivere, det er terapeuter, psykoterapeuter ude i folkeskolerne. Vi skal have gjort en meget bred indsats på børneområdet, så vi på den måde får løftet, og så vi får lettet belastningerne ude i kommunerne på det sociale område. Vi har virkelig brug for at gøre en ekstraordinært indsats, og der er Bartin Al-Rak helt klar. Tak, og tak til jer, fordi I deltog, og tak for det meget engagerede Sisimiut publikum. Tak for alle spørgsmålene, og tak til jer derhjemme. Vi er tilbage med Krydsild i morgen kl. 19.30 på grønlandsk og 20.40 på dansk. På gensyn.